Filmen her omhandler Holmatrus T1 forceringsværktøj. Hoveddørs begreber vil blive gennemgået i en særskilt video. Ligeledes hvordan hoveddøre klassificeres i forskellige resistensklasser. T1 har flere forskellige detaljer i forhold til forskellige funktioner. I toppen har vi et kileformet hoved. Inde i det ligger der en hydraulisk kile, som kan betjenes med det hydrauliske håndtag, som skaber et tryk og dermed en spredning på 12,7 cm. Trykket på hydraulisk kile kan tages ved ventilen i højre side. Hovedet på T1 kan både anvendes som rambuk eller som forhammer. I den anden ende af værktøjet er der en smal gaffel, som kan aftages ved en låsepæl. Denne gaffel kan anvendes som en kile for at bibeholde et gab mellem karm og dørplade. Dørplade og dørkarm er lavet af træ. Døren er låst og kan give sig ved påvirkning af brandstøvlen. Gabet mellem dør og anslag bibeholdes med brandstøvlen, og værktøjet indføres mellem anslag og dørplade, hvorefter håndtaget vrides op og derved udnytter væksttrangsprincippet i forhold til den kraft, værktøjet overfører til dørpladen. Dørplade og dørkarm er lavet af træ. Døren er låst og kan give sig ved påvirkning af brandstøvlen. Gaflen drejes og skubbes langs dørpladen ind imellem dørplade og anslaget. Gaffelbuen presses ind mod dørpladen for at svække karmen. Herefter presses brandstøvlen mod dørpladen for at bibeholde gabet. Kilehovedet indføres mellem anslag og dørplade for at knække resten af karmen. Dørplade og dørkarm er lavet af stål. Døren er låst og kan i begrænset omfang give sig ved påvirkning af brandstøvlen. Gaflen skubbes ind bag anslaget med gaflen, afmonteres og slås yderligere ind med forhavn for at gøre gabet større og plads til kilehovedet. Kilehovedet placeres over gaflen for at holde vægten fra værktøjet. Herefter pumpes med hydraulikhåndtaget, så den hydrauliske kile udvider sig og dermed bøjer falden eller vrider låseblikket fra hinanden. Dørplade og dørkarm er lavet af træ, er låst og kan ikke give sig ved påvirkning af brandstøvlen. Kobenet indføres til anslaget og slås ind med rambukken på værktøjet. Undervejs gives der kommando til hjælperen omkring slå eller kør.
Kobenet vrides ind mod dørpladen for at skabe adgang til falsen. Gaflen fra værktøjet indføres i falsen så langt ind som overhovedet muligt, for at sikre at gabet ikke forsvinder, når kobenet flyttes højere op. Herefter vrides kobenet op og knækker rullen eller ødelægger slutblækket, som gør, at gaflen kan komme om på den anden side af karmen på indersiden. Kilen fra værktøjet indføres så langt ind mellem dørkarm og dørplade. Herefter anvendes kobenet til at slå hovedet længere ind imellem karm og dørplade. Med den hydrauliske pumpe udvides hydraulikkilen, gør at falden og rulle flækker karmen på langs. Undervejs kan kobenet anvendes til, at hydraulikkilen bliver mere plan med dørpladen. Derved får det også den rigtige retning. Kør. Stop. Dør og dørkarm er lavet af stål, er låst, og den har en synlig fals. Kobenet indføres i falsen, hvor efter værktøjet kører kobenets sømudtræk om på den anden side af dørpladen. Mens kobenet udvider falsen, indføres gaflen fra værktøjet for at bibeholde gabet mellem dør og dørkarm. Nu kan kilehovedet komme om på den anden side af dørpladen, hvor efter værktøjet vrides ud for at få den rigtige retning. Med pumpen udvides hydrauliklinen til at falden eller slutblækket går i stykker, og derved døren åbner.